Det her er far Rolf. Det her er mor Lena. Det her er lille søster Henriette. Og det her, det er Jens. Stripper Jens. Det er ham, historien handler om. Sammen bor de her på gården et sted i Danmark. Stripper Jens. Andet afsnit. Juleaften. Ej, prøv lige at se her. Kan du huske den? Prøv at se, Rolf. Se. Kan du huske, det var den Jens lavede til dig, dengang han var rigtig lille? Jens elsker far. Vil du være julemand, Rolf? Nej, det gider jeg ikke. Mor? Ja? Jeg kan da godt være julemand i aften, hvis du gerne vil have det. Ej, det kan du tro, jeg gerne vil. Tak, Jens. Hør, jeg tror alligevel ikke, det er bedst, hvis jeg er det. Hvad, Lena? Nej, altså nu vil Jens jo gerne være det, ikke? Det synes jeg er en god idé. Jeg tror, det bliver den allerbedste juleaften, vi nogensinde har haft. Tak for en dejlig middag, Lena. Jeg vil give mange far. Altså, jeg tror, julemanden kommer jo over. Ja. Har I været søde i år? Hej! Far! Jo, det var julemanden. Har I været søde i år? Ja! Nå. Så kan det være, der er en lille, helt speciel gave til jer alle sammen. Kan I se, hvad vi har hernede? Så er det kraftedeme nok. Fy for helvede, Jens, det lille svin. Kom så juleaften. Så sidder Jens endnu en gang helt alene i skuret og tænker over, hvad livet er for noget. Må Jens nogensinde få lov til at stribe igen? Nu er træfiguren snittet færdig. Den er rigtig flot, synes Jens. Det skal som nok gå det hele.